bang to bang, and I'm working on my body like a chimpanzee. I'm the only player with the big prize, I'm the only player with the big brown eyes. Roll like a train in the middle of the block. You better call the cops, I'm playing on the clock. Yo, swag, swag, working on my swag. Venom in the booty and I got mine. Yeah. Still run so higher. Oh, we know it's higher. Hvem bruger stedet? Folk, der cirka imellem 4 til 30 år. Hvad bruger de stedet til? De bruger det til at have et bedre fællesskab. For nye venskaber. Hvordan kommer man hertil? At tage bussen eller køre med cykel. Hvilke aktiviteter kan I observere? Petangspilning, basket, fodbold, tennis og scootering. Hvilke følelser har I ved at være her? Glæde. Sammenhold. Men der er mange folk, der kigger. Ligger i midten af centrum. Der kan godt være lidt trykket stemning. Hyggeligt og glade mennesker. Hvad har I overvejet at gøre bedre ved stedet? Giv skater bedre forhold. Bedre faciliteter. Gør stedet mere naturskønt. Hvilke grønne elementer kan vi se her? Træer, græs og grimme højbede. Hvordan er her om natten og om dagen, om vinteren og om sommeren? Der er ikke ret om natten. Om dagen er det dejligt. Vinteren er der skøjtefaciliteter, og om sommeren er der streetfaciliteter.